Oh, Action! Da er godt nok ikke meget action her. Det er John Olsen, reporter, Monko TV. Det er fredag den 9. januar. Jeg er kommet en lille smule ud og er ved at uploade video. Og der er koldt, og der er mørkt lige om lidt. Jeg har mistet flere hundrede gigabyte. Min laptop PC har været til reparation. Og de har slettet alt på min harddisk. Så jeg havde ikke penge til. Jeg har to eksterne USB. Den her den er fyldt med det her video fra Monko TV. Og den anden eksterne ligger her. Det er den her gamle stationær, jeg har brugt 3 uger nu. Jeg er 10 år gammel. Jeg havde 130 GB liggende, som jeg er ved at flytte. Og min mus sidder her. Så det er hele tiden forvirrende for mig, at jeg skal flytte. Jeg har kun én mus. Og en harddisk. Som er ved at være fuld, så jeg skal have en ny. Så hver gang jeg bruger, altså det er mit reserve PC, så men jeg bruger den til TV nu. Jeg skal lige have sat min mus til. Og der er kun en af hullerne. De andre huller, alt det kun det her hul, der virker til musen. Og det samme med keyboardet her. Hvis jeg flytter den her ind til de andre, så virker keyboardet ikke. Jeg ved ikke hvorfor, det er også lige meget, jeg er snart træt af det her. Men jeg er gået tur, og 7 videoklip, uploader 4, så jeg lige tænkte mig, så derfor jeg er i gang med at uploade, så vil jeg lige optage det her. Og sige god weekend. Og jeg vil sige god weekend, og god fredag. Jeg som så vanlig har ingen penge, rigtigt. Og jeg vil lige sætte det her pistolgreb på. Tænk på, den her drone fik jeg kun set på en gang. Jeg vil lige sætte... Nu ringer klokken der, så nu er klokken 4. Så vi kan simpelthen få kirkeklokkerne med. Og jeg har ikke nogen sko på. Nej, godt. Men, jeg kan hente min sko. Min hjemmesko står her. Min gamle sejlersko. Uden snørbånd. Jeg skal have købt noget lædersnørbånd. Men vi kan lige nå ud, og så ringer og stopper kirkeklokken nok lige, når vi kommer ud. Åh, det er skide irriterende lyd. Det er 5 gange, 10 gange om dagen, og når vinden er den her vej, så står det lige ind. Så, men det er mørkt lige om lidt, og gå ind igen her. Og det var 10 gange om dagen, de kirkeklokker ringer. Om søndagen ringer de 10 minutter i træk. Men jeg fik ikke rigtig kigget på den her. Jeg vil lige folde min ikke det bedste stativ ved her. Men det står lidt bedre end det andet. Jeg stiller lige her. Og det står nok lidt skævt. Eller meget skævt. Men jeg fik ikke rigtig set på det. Men jeg har i hvert fald ladt batteriet op igen her. Og det er papirerne på min laptop, der har været til reparation. Og jeg har ladt 750 mAh 1S1-cell batteri. Men det er stadig, nu køber jeg professionelle droner. Men jeg synes stadig, de er faktisk meget sjove, de her billige Kina-droner, men der er ikke noget, jeg skal købe. Jeg køber en hver anden tredje måned.
Ja, men nu har jeg jo rigtig meget nu, så det er ikke lige det, jeg skal bruge penge på. Men grunden til, at jeg købte den her, det var fordi den her sender rækker 300 meter. Og det er en JJR sender, og den virker til de andre droner, jeg har, der er samme mærke. Altså det, når det er samme mærke, så er det et samme tekniske protokol nogle gange, og så virker senderen. Jeg har ikke lige testet. Men det var meningen, jeg lige vil prøve den her drone her igen. Jeg har kun brugt den en gang. Og klokker batteriet ind her. Og jeg har sat sådan en lille tape, så man ikke hiver i ledningen. Det er en god idé. Og lige sætte et stykke sådan noget kraftigt tape. Sæt to stykker sammen, så man kan hive, så man ikke flår i ledningen. Men jeg vil lige sætte batteriet ind her. Og ledningen kan ikke rigtig komme ind. Men altså sådan nogle plastiklåger her, det kan man altså bare pille af nogle gange, fordi batteriet sidder. Nu sidder der ikke sådan specielt stramt fast. Men det kan godt være lidt tricky. Men der er kontakt på den her, som man simpelthen man tænder. Og tænder man senderen, og så er man typisk throttlen op og ned på de nye droner. Så bliver de bundet. Men der er sådan en rate, det betyder hvor meget den kan dreje i luften, men det gør det, at den er meget lav rate den her, det gør at jeg ikke kan bremse. Det gør også i blæsevejr, at jeg ikke kan sætte en høj rate på. Og hvis der er meget vind fra den ene side, så driver den bare væk, når raten er så lav, så det problem havde jeg. Nu. Men der er sådan en rund knap her. Der skulle være sådan en rate knap, men jeg kan ikke få det til at virke. Så jeg vil lige sætte mig ind og kigge på det i stuen her. Og sætter kameraet her. Og jeg skal ikke pege nedad. Pege lidt opad. Ja. Skal heller ikke pege vildt opad. Og skal heller ikke stoppe videoen. Ja, men det står ikke særlig godt, men jeg har altså også andre stativer, men det er lidt mere tricky at skrue på. Men det er ikke så vigtigt. Men hvis jeg ikke kan sætte det der raid højere, så kan jeg ikke bruge den udenfor, fordi så vinden er blevet sådan lidt. Så... Jeg siger oplåne. Der er 7 filer, der er nogle fil 4. Så. Men det er den højeste rate. Det er meget lav rate. Det gør, jeg kan ikke flyve med det udenfor. Fordi vinden, den vil bare blæse den væk. Det er sgu ikke så spændende video, men den her er åbenbart
Altså senderen er fint nok. Men den her rating på den her drone er alt for lav. Det vil sige, at jeg kan ikke bruge den udenfor nu. For det virker ikke en skid. Jeg kan dreje den op på 100. Men der er ikke nogen forskel på noget rating. Jeg tager lyset op. Okay, det er det der flip. Nu skriver jeg skudskud. Problemer med den her. Hvis jeg ikke kan ændre det der raten, så kan jeg faktisk ikke bruge den udenfor. Men jeg vil lige prøve med en mikrodrone. Jeg tager lige kameraet. Jeg ved godt, der er nogle kedelige videoer, jeg har her. Men mit liv er sgu også kedeligt, desværre. Men der er nogle problemer med den her drone her, at jeg kan ikke flyve med den udenfor den, og den næsten ikke kan, det er bare det blæser lidt, så vinden blæser den langt væk. Men jeg fik et batteri, og det er allerede lidt varmt. Jeg er næsten ikke flået med det. Så ved du, jeg kigger på den her drone, den sætter vi til side, der er stadig 222 kroner. Og heroppe i bunken her. Men jeg har en JJRC mikrodrone her. Og tænk på at lige teste om den er passet. Det er samme mærke JJRC. Og lige proppe et batteri ind her. Og den er 250. Jeg har sådan noget tape på her, fordi jeg kan så pludselig styre det, så glider batteriet ud. Så jeg har lige sådan tape på her. Men det er samme mærke drone, så senderen burde virke. Men nu har jeg det jo samme problem med den her sender her. det er raten, jeg ikke kan... Nej, den virker ikke lige. Gjorde den så bare ikke. Så jamen så var det måske ikke skide godt køb. Men jeg ved nu, jeg må simpelthen se på det en anden dag. Jeg har den her sender her til en anden drone her. Men det var ikke meningen, jeg skulle rode med det nu. Nu er jeg jo i gang her, så... Men den her, den plejer at bipe, den her sender, den siger bip, bip. Men den her mikrofon, den her sender, kan række 300 meter. Men du ikke ved mig, det er jo sige, at den her, den kan flyve i hvert fald over 100 meter, 200 meter. Den er for let til at have en kamera på. Så det er en lav rate. Okay, det var så flip-knappen. Og det er så rate 2. Det er den. Det vil sige, hvis det blæser meget, så kan den flyve stejlt op i vinden. Så har vi rate 2. Ja, nu ved jeg lige, hvad jeg sidder og laver der. Men det var meningen...
Jeg ved ikke, hvad jeg lige sidder og laver nu. Og jeg er lidt træt. Det var meningen, jeg øver mig i at flyve rundt i cirkler. Så, men jeg er stadig nybegynder, og det har ikke fløjet så meget, så man mister hurtigt evnen. Problemet er, at der er forskel fra hver sender. Hver sender er forskellig, så... Og det er fordi rød er foran, blå det er bagved. Det er fordi jeg vender forkert. Den blå er bagved. Og rødt, det kunne selvfølgelig have været omvendt. Rødt er foran. Men min stue er meget smal. Så man kan ikke flyve til meget rundt i cirklen. Og det er, når du drejer rundt, så bliver styringen omvendt. Og det er faktisk meget hurtigt, sådan en drone her. Jeg tror bare, vi stopper. Åh, pakker det væk. Jeg gider ikke rigtig det her. Drone, nu røg ind under sengen der. Kom ind. Sluk senderen her. Jeg vil slukke min sender. Og så vil jeg lægge det her væk her. Jeg har så sagt træt af de her, fordi der er altid problemer. Nu virker den her ikke på den, og den der er den ene ved den anden. Og alle knapperne sidder forskelligt. Så man vil lige kravle ind under den sag. Og helt den åndssvage drone der. Og den er aldrig lige nogen. Lige sæt her. Så. Men det er så, ja, så vil jeg gå i seng og se fjernsyn. Og slukke lyset herinde. Så. Giv mig den her væk her. Og varmen er vist på. Ja, sætter op på 5. Og 4 her. Og nu er jeg sgu ikke stoppe den her kedelige video. Og jeg sidder og venter på mig rigtig drone. Og det virkelig koster mange penge det her. Så. Men det var 275 kroner mere, for jeg købte for 50 kroner reservedel. Så. Men jeg må kigge på det en anden dag. Og god weekend til jer også.